Sidder flot. Albuerne ind til kroppen. Kigger ud. Det går hele vejen ned gennem dit sæde. Tænker over og mærker skuldrene er fast. Udvendige skuldre er også på plads. Runder. Rigtig godt. Rolig hjem. Rolig hjem. Rolig hjem. Godt, Kirsten. Anspring til højre galop. Hey, er det fint? Og igen på farmacienten. Lad være at skrue hele tiden. Vær stærk i sædet. Ja. Rigtig. Bagdelen med bagdelen. Og lige galop. Kravlen fremad. Godt, Kirsten. Det tempo skal du altså ride i til stævnet. Holy fyr. Du må ikke ride langsommere end det der, Kirsten. Du forbereder på overgangen. Lange ben, lange ben. Rigtig god overgang. Super. Rider du flot overgang til skridt, uden at han bliver længere for dig fortil. Og ellers så rider du lige lidt frem igen, hvis det begynder at gælde. Godt. Nemlig. Godt. Super. Når du skrider over her på bolden, så bliver du lidt længere tøjler. Og du har den igen, inden du når overslaget. Og der må du godt tage sådan en lille med. Rigtigt. Ja, rigtigt. Kortere igen. Super. Så skal du altså lige have ham over på venstre bolde, og så får du lov til at være programmet nu. Ja. Men du skal love mig, når du kommer ind på banen, at du rider venstre volde, så du har ham klar på venstre volde, fordi travlen starter på venstre volde. Ja. Det er godt? Ja. Og det starter med X, mener jeg. Du traver op ad midterlinjen. Det er det. Og så skal du venstre volde på samme gang 3 uger, og så kommer meget af. Ja, og så går du først i letridning, når du er på diagonalen, og resten af livrettet. Din øgning starter i hjørnet, den starter først, når du er på diagonalen, og laver en tydelig øgning og vise en flot overgang før på, mens du er i livretningen. Og nu mærker du igen, at du har ham af skænken, han er fremme for dig. Godt! Flot skridt! Han må godt runde lidt mere. Og du sætter ham i travler, du følger for det. Og det kan være godt for dig lige at trave en gang rundt, og så tage den næste langside et par meter ind på hovslaget, så du lige øver midterlinjen dernede af. Og så kommer rundt af en langside igen, så du ligesom har midterlinjen med. Kig op, kig i spejlet, træd hælene ned, sæt dig ned, følg med hesten. Rolige hænder. Godt, Kirsten. Rigtig godt tempo. Kig i spejlet. Albuerne ind til kroppen. Fint tempo, flot. Prøv at holde den takt. Man skal godt ud der. Husk også udvendigt lidt her. Udvendigt lidt, udvendigt lidt. Og nu rider du halv 10 meter røgle hernede på kortsiden. Du kigger på C. Så du kommer rigtig rundt. Godt, rigtigt. Og her skal du stille med ben og arme. Dommeren kan se det hele. Du rider ned ad midterlinjen. Venstre volde. Venstre halv parade, tempo, tempo, slangegang, 3 uger, kig op. Sådan, tegn det, rid ham af handen, rid ham af skænken. Rigtig flot livretning. Super flot. Kig op. Sådan, tempo, tempo, tempo. Sådan, dygtig. Af hånden. 3 skridt før. Godt. Der står man godt lige tage 2 skridt. Tempoet. Luk sammen. Han skal diagonale. Rigtigt. Og så sender du ham afsted. Og så sætter du dig ned, og så lukker du sammen nu. Klemme. Klemme. Skridt, skridt, skridt. Du skal ned linjen. Godt. Altså, det er fint nok. Skridt. Takt. Takt. Træk. Tempo. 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 Rigtigt. Sidefør. Sidefør. Tempo. Sidefør. Tempo. Livet. Kom. Livet. Kom. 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 Tempo. Sidefør. Mere tempo. Frem. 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 Sådan. Og så højre tøjle til frem. Takten er vigtigere end noget andet, når du laver den der. Godt. Du kommer igen med det samme. Godt. Du simpelthen lover, at du rider frem. Tænker fremad hele tiden. Sådan.
Livet, kom livet. Han skal venstre skulder på plads, før du starter. Godt. Kig i spejlet. Livet, hold takten. Kom, kom. Og igen. Lad være knæk i højre hofte, sid lige over hesten. Rigtigt. Og så er det gradvist længere tøjler imellem her H og M. Men Gud, han bliver hos dig, han runder. Og så er det så der ved R, eller sådan noget, man tager tøjlen igen. Ja, men du tager den bare allerede nu, og han er hos dig. Så skal du trave ned ad langsiden, han springer til højre galop i hjørnet. Rigtigt, og han er fremme for dig, Kirsten. Han er fremme, så du kan stå imod og lave en halv parade. Rigtig godt! Yes, 12 meter volde. Kig op. 2 meter på den anden side midterlinjen. Det er flot. Rigtig godt. Sæt dig ned, rid. Rid. Og korte allerede nu. Korte. Korte. Rid frem. Korte. Rid frem. Korte. Rid frem. Korte. Kig op. Du kan ikke nå det ellers. Kig op. Halv parade. Overgang. Anstræk. Flot. Flot. Tempo. Godt, Kirsten. Rigtigt. Stå imod, rid frem. 12 meter volde. Kig op. Kig op. Frem for singlen. Lad være at give ham helt så meget gas i galoppen. Rigtigt. Så er det arbejdstrav i fald. Arbejdsgalop i første hjørne. Arbejdstrav i andet hjørne. Sådan. Og nu holder du sammen på det hele, og så er det S. Du skal have 10 meter volde op og midterlinjen på rad G. Kig i spejlet. Og så gipser på A der. Det er du ikke vant til. Du kommer lige på venstre volde igen, så op og midterlinjen igen, og så viser du mig lige, du gipser af. Det er sådan her. Der er mange forskellige måder at gøre det på. Det meste elegante er lige at så trykker vi venstre hånd, og så mister skiftet og højre hånd ned. Mister skiftet kommer, mister fordi der er en bedre midterlinjen op, traver hinanden, og så ligger du på hovedet. Det er også. Du tager lige en trav nedad der, og så kommer du flot af midterlinjen op, altså det S, nu leger vi der S. Hold sammen på det hele igen, hold sammen på det hele, han er fremme for